Velkommen til 11.11, en hverdagsbøn, der i dag handler om det vigtige sprog. Og når vi taler om sproget, så mener jeg, at hvert eneste lille ord, vi vælger at sige højt om os selv og om andre og vort liv, det bliver vort liv. Og derfor er det så uendelig vigtigt, at du forstår, at dine ord er ladet med energi. Den positive energi eller den negative energi. Positive vibrationer og negative vibrationer. Så i dag er det det vigtige sprog, vi skal tale om. Og velkommen til jer alle sammen. Vi starter lige med at trække vejret ind i fællesskab. En dyb indånding. Dyb indånding. Hvor vi ligesom holder glæden og freden her dybt under vort bryst. I vort bryst. Og så slipper vi luften ud. Tvivl og uro og negative tanker. Vi trækker vejret dybt ind igen. Energien, den gode energi, den stærke energi. De gode ord, vi holder dem herinde. Vi slipper tvivl og negative stemninger og negative energier og lader dem sive ud. Og vi trækker roen og glæden og den gode energi ind igen med vores luft. Vi fylder brystkassen en anelse mere. Og så slipper vi med et suk. Sådan. Og så er vi parat til at være sammen. Og jeg vil tale med dig om sproget. Jeg vil tale om, hvor vigtigt det er, at du vælger de rigtige ord om dig selv og om andre og om dit liv. For vi får altid ret. Det er min erfaring. Det er min erfaring, at mennesker, der taler dårligt om sig selv, de også føler det dårligt. Den ene følelse efter den anden følger i kølvandet på de ord og de sætninger, vi har valgt at sige om os selv. Og det er også som om, at, eller ikke som om, jeg ved, at det er sådan, at når vi sender energier ud omkring vort liv, omkring det, som vi ønsker os, så meget ofte, så bliver det med negative betoninger. Vi siger eksempelvis, jeg bliver aldrig rask, eller det er også håbløst det her, og vi har aldrig nogen penge, og det lykkedes ikke for mig, og det bliver også svært at gå til den jobsamtale, og jeg er ikke sikker på, at han elsker mig, eller hun elsker mig, og vi ses aldrig, vi ses for lidt, det er for lidt, det er for lidt, det er for dårligt, det er for ringe, det holder ikke, og så bliver det den tilstand, vi bringer ind i os selv, det bliver vores følelser, men det bliver også på mange måder en virkelighed. Vi skubber med vores ord til virkeligheden. Det er som programmer, vi downloader ind i os selv, når vi vælger vores ord. Men det bliver også til energi, der breder sig til andre, og som vi tager med os ud. Og hvis man er et spirituelt væsen, som jeg er, så, og jeg ved, og jeg taler af erfaring, så kan jeg fortælle dig om ting efter ting, oplevelse efter oplevelse, som er blevet til virkelighed, fordi jeg på et plan har manifesteret det, før at det overhovedet trådte i kraft. Så jeg er meget opmærksom på, hvad det er, jeg manifesterer hver dag i ord, hvad det er, jeg siger til min mand, hvad det er, jeg siger om andre, hvad det er, jeg siger om den fremtid, som jeg er på vej ind i, fordi jeg oplever, at jeg sætter en energifrekvens i gang. Jeg oplever, at det er som radiobølger, der kører fra mig, og så vælter det som dominobrikker, de gode og de dårlige. Jeg tror på, at jeg kan bestille det smukke og det gode. Og indimellem, så er det måske ikke helt så smukt eller så godt, som jeg havde regnet med, men så var det lærerigt. Og det er også en måde at se livet på. Det lærerige liv og de erfaringer, som der følger med. Jeg tænker tit, der må være en eller anden form for mening med det her. Også selvom det føles ganske helt og aldeles meningsløst, så prøver jeg at se meningen med det alligevel. Og uanset hvordan jeg vender og drejer det, så er der en tilstand lige nu. Og den tilstand lige nu, den kan jeg gøre god, eller jeg kan gøre den dårlig. Jeg er blevet en eliteidrætsudøver ud i den her kunst her. Og det er jeg, fordi jeg har en urolig sjæl. Jeg har et nervøst hjerte. Jeg er super sensitiv, så der skal ikke ret meget til, før jeg bekymrer mig om andre mennesker. Bekymrer mig, om jeg får sagt det rigtigt nu her, når jeg sidder og taler
men jeg bekymrer mig om ting, som der er fuldstændig grundløse at bekymre sig for. Så jeg bliver nødt til at bremse den proces. Og derfor er jeg meget bevidst om, hvad jeg siger og hvad jeg tænker, fordi det bliver det, jeg føler. Til gengæld er jeg blevet honoreret hele vejen gennem mit liv med det ene mirakel efter det andet. Jeg vil sige, miraklerne, de står i kø, når vi bestemmer os for, at de skal være der. Når vi ser dem og mærker dem, velsignelser, åbenbaringer og mirakler, de kommer til os som bestilt indimellem. Og det hele starter med dig og dit sprog. Så vælg dine ord med omhu. Hvis du er syg, tænk om dig selv og sig om dig selv. Jeg er rask, og jeg er stærk. Fatter riget penge. Fortæl dig selv om den rigdom, du har. Jeg er rig. Jeg stoler på, at jeg lever et liv i overflod. Der kommer det til mig, som jeg har brug for. Brug de ord. Og hvis du savner kærligheden, så tal om kærligheden, som den var noget af det mest naturlige i dit liv, og som den var der hele tiden. Og husk dig selv på, at du er kærlighed, og du rummer kærlighed. Du kan aldrig blive forladt, fordi du har det hele inden i dig, i dit hjerte og i din sjæl. Download det program. Det bliver din tilstand, og det bliver din virkelighed. Og du vil opleve, at miraklerne kommer. Det utænkelige bliver tænkeligt. Det ufatteligt kan fattes. Og det, du ikke kunne se, det bliver synligt. Og det er det, bønnen skal handle om i dag. Det er vort sprog. Og jeg starter med Jabes bøn. Kære Gud, må du velsigne os og gøre vort område stort. Må du holde hånden over os og skænke os fred. Må du fri os fra smerte. Og så siger jeg tak, fordi jeg er stærk, rask, sund, har kærligheden og lever i overflod. Tak, fordi jeg altid, hele tiden får lige præcis det, jeg har brug for. Og når jeg indimellem får noget, jeg ikke synes, jeg har brug for, så ved jeg, at der er en lærerig proces i det, der får mig til at vokse og blive stærk og udvikle mig. Så tak for det. Tak for de gaver, der hele tiden kommer i min retning. Tak for det, der viser sig for mig hele tiden, fordi jeg lytter og er til stede, nærværende i dette rum og i dette nu. Tak for det. Tak fordi, at vi, der sidder her, har dette fællesskab. Og der i dette fællesskab er den stærkeste vibration. Og når vi sidder her og manifesterer sammen, så kan vi få ting til at ske. Og vi kan få ting til at flytte sig. Og vi kan få ting til at udvikle sig og vokse. Og blive store omkring os. Alt det gode, det takker vi for. Vi takker for, at vi rummer det hele. Som hønseægget. Den der lille madpakke, som bliver lagt til et nyt lille liv. Sådan rummer vi også livsmadpakken alle sammen. Vi rummer den bagage. Den positive, lette bagage til alt. Og vi kan pakke den rygsæk ud hele tiden og kigge ned i den. Og der ligger svar på mange spørgsmål. Der ligger kimen til vores immunforsvar. Kimen til kærlighed ligger ned i den. Alle redskaberne ligger i hver sit lille rum, og vi kan åbne det, og vi har adgang til det. Og det er der, og vi er trygge i den overbevisning. Vi ved, hvad vi har, og vi ved, at der er det, der skal til, for at vi kan få et lykkeligt liv. Vi vælger det selv. Og når jeg siger, at jeg er lykkelig, og ønsker for dig, at du er lykkelig, så vil lykken allerede der så sine små frø i overfladen og stikke sine rødder dybt ned i vort indre. Og jeg beder til, at du må mærke lykken. Jeg beder til, at din krop må bære dig sundt gennem livet. Og hvis den vakler ind imellem, så beder jeg til, at du må rumme, eller jeg ikke bare beder til, jeg beder til, at du aktiverer alle de elementer i dig, du rummer i forvejen, for at komme hen til den raske tilstand, hvor du gerne vil være. Jeg beder til, at
du kan mærke kærligheden, og at du taler om kærligheden, som var den selvfølgelig. Fordi du rummer kærligheden. Den er i dig. Du er elsket. Du er stærk. Du er sund. Og du er begavet med et uendeligt potentiale. Og jeg beder til, at du taler om det potentiale. Og jeg beder til, at du taler om dine muligheder. Og du kigger på dem, og du ser dem, for så vil de ske. Og jeg beder til, at du mærker den forandring allerede nu. Og hvis du med dit sprog allerede i dette øjeblik vælger, at resten af den dag i dag, der taler jeg stærkt om mig selv. Jeg tænker stærkt om mig selv. Jeg ser mit potentiale for mig, og jeg italesætter det. Jeg anerkender, at jeg er kærligheden. Jeg stoler på, at jeg får den. Jeg ved, at jeg kan give den. Og jeg lever i den energi. Det er mit sprog. Det er det, jeg vælger. Det er de ord, der bliver plukket omhyggeligt. Sætning for sætning. Fordi de understreger den virkelighed, jeg i virkeligheden er en del af. Nemlig det fulde liv. Amen. Og taknemmelighedsbønnen. Tak for alt, hvad der er givet. Tak for ordet, tak for livet. Tak til dem, der bragte dig ind til verden mod jeg. Tak for æt, dit folk, din frænde, alle dem, du snart skal kende. Dem, du elsker dybt af hjerte. Dem, der efterlod dig smerte. Uden dem, du ville være. Som eleven uden lærer. Tak for altid at forstå alt det smukke i det små. For naturens flod af saft. For bestandighed og kraft. For med vished at kunne sige, dette liv er uden lige. Amen. Det vigtige sprog. Dine vigtige ord om dig selv. Dine vigtige ord om dit liv. Din evne til at se alt det gode, der venter lige om hjørnet. Og være vågen til det yderste for alle de mirakler, der hver dag kan folde sig ud. Side om side med velsignelserne og åbenbaringerne. Der bliver talt til dig. Der bliver lyttet til dig. Du taler til dig selv. Du lytter til dig selv. Der er den indre talestrøm. Og der er den ydre. Der er den indre energi. Og der er den ydre. Med disse ord. Tak for i dag til jer alle sammen. Jeg mærker altid en ro, når vi er sammen, og jeg håber, at du oplever det samme. Vi ses til næste hverdagsbøn. På gensyn.